På en aften som den her, der ville det være underligt, hvis nu vi ikke valgte at hylde noget af det, som vi nærmest er verdensmestre i. Jeg tænker jo selvfølgelig på tv-dramatik. Maud, hun gik op og lagde sig. Sara Lund, hun skød morderen. Og så var der Emma nede i rottehullet, som lige langede bare over disken. Ja. Vi kan huske Og skuespillere som Mads Mikkelsen, Tisse Babette Knudsen, Lars Brygmann og Trine Dyrholm, det er nogle af de navne, der først popper op. Men rent faktisk, så er der en, der har slået dem alle sammen med længder. Ja, for der findes faktisk én skuespiller, som har været med i flere dramaproduktioner end nogen anden. En kvinde er ikke til at komme udenom. En kvinde er ryggraden i DR's dramaserier. En kvinde har skabt DR's enorme succes. Hej Lone. Hej. Tak fordi du måtte komme. Ja, kom ind far. Tak skal du have. Lone, hvad er det første, du laver for Danmarks Radio? Det er Huset på Christianshavn. Skal vi ikke se det? Jo. Ja, det. Ja. Det er sådan en scene, hvor de skal optage en film, og så skulle jeg være sminkøse. Der og er det det. er jeg. Med ryggen til. Og lidt mere er der af mig der. Ja. Det er det første, du er med i? Det er det første, jeg er med i, ja. Og det næste, du laver? Og det er lige hvad vil. Og det er den sidste scene, hvor hun begraves. Der er alle de store skuespillere. Ja, og der kommer jeg så. Der er du. Ja, Ej, man tror på dig. det er godt. Man kan se, du er ked af Det det. skulle man også gerne. Og Lone, så er du selvfølgelig med i Matador. Ja, Den største af dem alle. ja. Det vidste vi ikke, da vi optog. Nej, skal vi se? Ja. Klippet. Ja, ja. Det er knægten, der kommer hjem der. Ja. Nu skal du bare se, der cyklede jeg. Det var dig, der cyklede forbi der. Det var simpelthen mig, der cyklede forbi der. Altså, det kunne være hvem som helst, men jeg synes alligevel, man kan se den måde, at du cykler på, at det er ikke bare en, der cykler forbi. Nej. Altså, vi skal lige se det igen. Det er seriøs cykling. Der. Men du kunne mere end at cykle i Matador, så du fik en lidt større rolle. Skal vi ikke lige se den? Jo. Ja, der sidder jeg herovre og er med i biografen, og ja, det er rigtigt. Du er ikke bare med, jeg synes, du stjæler billedet der. Nå, synes du det? Ja. Ja, det er krøniken. Ja, det er et vælgermøde. Spørgsmål til kandidater. Og der sidder jeg faktisk deromme bagved, kan jeg se. Per Knudsen, værsgo. Jeg skal lige se tilbage. Altså, der. Der, ja. Der sidder jeg faktisk deromme bagved. Det er bare på beløbet. Nikolaj Juhl. Ja, lige herovre. Jeg får lige hovedet ind i. Og du kommer igen der. Ja. Det er vel også et spørgsmål om at mase lidt ind i billedet, når man Nej, til sidst. det er det ikke. Nej. Det er det ikke. Man skal gøre det, der bliver bedt om, og ikke andet. Det er rejseholdet. Se mig der. Det er mig, der ligger der med Det er simpelthen dig, der ligger og er... Det er simpelthen åben kraniebrud. Og kæft, det er godt. Ja. Man kan jo ikke se det lige af dig, men Nej, det men kan altså, du ikke. det er meget livagtigt. Det er jo faktisk en hovedrolle, du spiller i rejseholdet. Altså, Hvis der ikke er noget lige... hvis ikke jeg var der, så var der jo ikke nogen historie. Er det dig der også så? Det er simpelthen også mig. Du ligger simpelthen og er dækket helt til og lige. Det her. Og så her er du med igen. Nej, det tror jeg da ikke. Er det? Bumsen. Nå, ja, på den måde, ja. Ja, det er så mig. Ja, det var ret i. Lone, tror du Danmarks Radio ville have haft samme succes uden dig? Ja, jeg tror, de havde fundet en anden statist. Det er jeg ret sikker på, at de ikke havde. Og vi vil meget gerne sige tak for alle de gode stunder, Tak. som du har givet os. Fine. Ej, hvor er de fine. Du må love ikke at stoppe. Det lover jeg. Det er fedt for dig. Tak. Selvom Lones indsats jo på ingen måde skal undervurderes, så